dag sparker vi vores Educational IT-projekt i gang. Formålet med den satsning, det er at øge brugen af teknologi i undervisningen. På den måde så vil vi skabe grobund for større variation i undervisningsformer, mere og bedre feedback, og så håber vi, at de studerende kommer til at arbejde mere og bedre med stoffet. Vi har rigtig mange undervisere, der har arbejdet med teknologi i undervisningen, og i dag så vil 12 af dem fortælle om, hvordan de har brugt teknologien. Vi har lavet, det er et online videokursus i metode, et metodeforløb på statskundskab første semester. Det er en introduktion til en programpakke, der hedder InVivo, og det var tidligere noget, vi underviste sådan på holdundervisningen, og det fungerede ikke specielt godt, så det har vi lagt om til videokurser. Små kurser, der introducerer klikker rundt i programmet, ligesom man nærmest skal finde på YouTube, sammen med nogle øvelser. Og det har fungeret super godt. De studerende kan i ro og mag sidde hjemme i deres stue og lære det her program, og sådan stille og roligt fokusere på at øve sig i at lære programmet. Det er det, der skal til for at lære sådan et program at kende. Og vi kan se, at de studerende ser videoerne, både når de skal i forløbet, men også når de kommer til eksamen. Så det har givet en fleksibilitet og en ro på i forhold til at sikre, at man ved, hvad man skal med den her programpakke. Vi underviser i et fag omkring diskret musik, hvor de studerende skal øve sig i. En ting er at lave beviser, men de også skal kunne øve sig i, hvordan det er, at de giver kritik af andre, der laver det beviser. Så vi bruger videoproduktion, hvor vi har lavet spørgsmål i, hvor de selv ser tingene, laver og selv lærer stoffet på den måde. Så har vi workshops undervejs, hvor vi arbejder med de studerende, og vi har trial exams, hvor de prøver at både præsentere et stof, men prøver også at give kritik af andre studerende til det samme stof. Jeg ser frem til en lærerig dag, jeg ser frem til at få inspiration og dele erfaringer, og så tror jeg faktisk, at AU kommer til at tage førertrøjen på, når det gælder Educational IT.